Skal vi lige tage en tur ned og gøre det her akvarie rent? Vi dykker i akvariet bag mig 1-2 gange om ugen, hvor vi renser ruden indvendigt, vi slamsuger bunden, og vi skifter alle korallerne herinde. De fleste udfordringer de kommer faktisk ved, at vi laver arbejdet under vand. Så hvis ikke man har nok vægt på, så kommer man til at være Bambi på glat is dernede. Vi tager sådan et vægtbælte på. Jeg tror, jeg bruger omkring 16 kilo ekstra vægt, bare for at jeg kan stå solidt plantet på jorden. Så fik vi skiftet koraller.